Velkommen til. At få afslag på sin ansøgning om permanent ID i Hongkong, det kan virkelig føles som at løbe panden mod en mur. Men bare rolig, det er ikke enden på historien. I denne gennemgang viser vi dig vejen frem, trin for trin, så du ved præcis, hvad du skal gøre for at appellere afgørelsen. Så, du har lige åbnet brevet, og din ansøgning er blevet afvist. Det er en utrolig frustrerende situation at stå i, især efter at have boet og arbejdet her i 7 år. Men en afvisning er altså ikke det endelige punktum. Du har ret til at appellere. Spørgsmålet er bare, hvordan gør man det rigtigt? Jamen det er lige præcis det, vi skal se på nu. Tænk på det her som en klar og overskuelig køreplan, der hjælper dig med at navigere i systemet med lidt mere ro i maven. Okay, er du klar? Lad os dykke ned i det. Allerførst, inden vi kigger på selve processen, så lad os lige finde ud af, hvem der rent faktisk kommer til at behandle din appel. Det er her, Registration of Persons Tribunal kommer ind i billedet. Det er den officielle instans, der er oprettet til netop dette formål. Det lyder måske lidt tørt og juridisk, men pointen er super enkelt. Som loven her beskriver, er tribunalets eneste opgave at tage stilling til sager som din. Og det, der er allervigtigst for dig at vide, er, at de er en helt uafhængig instans. Det betyder, at de ser på din sag med helt friske øjne. Og her er de helt praktiske oplysninger, du får brug for. Gem adressen og telefonnummeret. Det er her, din appel skal sendes hen, og det er her, den bliver behandlet. At have styr på de her helt basale detaljer er altså første skridt til at få kontrol over situationen. Godt. Nu hvor vi ved, hvem der behandler sagen, så lad os kigge på, hvordan det hele foregår. Hvad sker der egentlig fra det øjeblik, du beslutter dig for at appellere, til du står med en afgørelse? Vi har brugt det ned i 6 klare etaper for dig. Din rejse begynder altså med, at du formelt indsender din appel skriftligt. Derefter udarbejder myndighederne et resumé af, hvorfor de gav dig afslag, og det resumé får du selvfølgelig en kopi af. Så bliver der sat en dato for din høring. Det er her, du får chancen for at fremlægge din side af sagen. Efter høringen træffer tribunalet så sin endelige afgørelse, og til sidst modtager du resultatet på skrift. Okay, nu skal du spidse ører. For nu kommer vi til det absolut vigtigste juridiske begreb i hele den her proces. Hvis der er én ting, du skal tage med dig her fra i dag, så er det det her. Det er nemlig afgørende for, hvordan du griber hele din appel an. Den her ene sætning for lovgivningen, den er selve kernen i det hele. Det, den siger, er, at det ikke er myndighedernes job at bevise, at du ikke har ret til permanent ophold. Det er en kæmpe misforståelse, som mange har. Ansvaret ligger nemlig et helt andet sted. Så, for at sige det helt enkelt, ansvaret er dit. Forestil dig en gammeldags vægt. Du skal lægge så mange stærke beviser på din side af vægtskålen, at den tipper tungt og helt utvetydigt til din fordel. Det er dig, der skal overbevise tribunalet om, at den oprindelige afgørelse var forkert. Og netop fordi hele ansvaret for at bevise sagen ligger på dine skuldre, kan det være en rigtig god idé at overveje professionel hjælp. Selvom det ikke er et krav, kan det altså give dig en kæmpe fordel. Loven giver dig helt eksplicit den her mulighed. Det er en ret, du har. Og det er jo en anerkendelse af, at selvom processen er tilgængelig for alle, så kan det juridiske landskab altså være ret komplekst at navigere i på egen hånd. Så hvad kan en advokat egentlig helt konkret gøre for dig? Jo, det handler om meget mere end bare at kende reglerne. En erfaren advokat ved præcis, hvilke typer beviser, der vejer tungest, hvordan man indkalder de rigtige vidner, og, måske allervigtigst, hvordan man formulerer dine argumenter, så de er juridisk overbevisende for tribunalet. Okay, det var en del information. Lad os lige tage en øjeblik og samle det hele i et hurtigt overblik, så du har de allervigtigste punkter helt på plads, inden vi runder af. Her har du hele rejsen i en nøddeskal. Fra den skriftlige start, over modtagelsen af myndighedernes argumenter, til din store dag ved høringen. Og husk nu det absolut centrale princip. Bevisbyrden er din. Det er det punkt, hele din sag står og falder med. Hver eneste sag er unik, og din situation har sine helt egne detaljer. Hvis du efter den her gennemgang sidder og føler, at du har brug for personlig og professionel rådgivning, som er skræddersyet til lige netop din sag, så er her en kontaktmulighed. At få et afslag er selvfølgelig nedslående, men det at kende processen giver dig kontrol. Med den viden, du har fået nu, er du langt bedre rustet til at tage de næste skridt. Så spørgsmålet er ikke længere bare, hvad nu? Det er snarere, er du klar til at forberede og præsentere din sag